God aften og velkommen til den 11. time. På trods af en del bølgegang og høj sø, så fortsætter vi i aften bogprojektet om filminstruktøren Nicolas Winding Refn. Sidste gang skulle Mads Brügger have lavet et kapitel med titlen "Herfra er der ingen vej tilbage", men båndoptageren kom aldrig i gang. I stedet for gik det sms amok omkring en korrespondance med filminstruktøren Lars von Trier. Lad os lige se, hvad der skete. Så svarer Lars, du virker lidt fra fremfarende til at gøre bod. Måske skulle vi bare vente. Jeg kan sagtens komme tilbage om nogle år. Det kan selvfølgelig være, at jeg er endnu mere umulig til den tid. Og så tænker jeg, ej, nu gider jeg altså ikke mere. Og så bliver jeg ret pissed. Og så skriver jeg tilbage til ham, om han har taget Viagra i stedet for lykkepiller. Det er sms'er, du ser? Ja. Hvad svarer han så på det? Fænomenet kaldes angst. Det, du glæder dig over, det har altså åbenbart mere end en side. Det kan du jo glæde dig til, når du engang oplever det selv. Smiley. Smiley igen? Ja, så svarer jeg ham, at jamen, til den tid, hvis jeg får angst, så har de nok opdaget noget stærkere. Og jeg prøver bare at være imødekommende. Og så svarer han, hvis far ikke bestemmer, så er han jo ikke far. Nogen af os havde jo en heteroseksuel far. Så tænker jeg, hvorfor skal han blande min kære far ind i det her? Ikke? Som bestemt er meget heteroseksuel, i det han har mange børn. Men Lars von Trier og din far har jo også arbejdet meget sammen. Ja, min far har jo hjulpet Lars virkelig og været en stor del af hans succes. Men så er det jo meget ondskabsfuldt, han skriver det til mig. Ja, til hans søn. Jo, men så tænker jeg, jamen det er jo ligesom sådan, du ved, barnet i klassen, der hele tiden skal få opmærksomheden, eller prøve at presse og prikke. Ikke? Også, ikke? Og så skriver jeg tilbage til ham, at det er altså ikke, hvad jeg har hørt. Altså at, hvad har du ikke hørt? At hans far skulle være heteroseksuel. Hvad er næste sms? Så sender han en anden en, som jeg ikke forstår. For hjorte er det ikke så svært at underkaste sig. De lyver overhjorten op i krydderen for 2 år efter at fælde ham med et smil. Er det så Lars, der er overhjorten? Hvordan læser du det selv? Jamen, jeg forstod det ikke. Man kan jo læse det sådan, at du er en hjort, der lyver overhjorten op i hans åbne ansigt. Okay. Men tænker han på noget der? Han skriver også, at han har regnet ud, at du vil, hvad skal man sige, vinde over ham. Ja. Med et smil. Kan vi sende en sms til ham nu? Vi kan sende en sms til ham, hvor vi spørger, om han vil skrive forordet til den samtalebog, vi laver. Okay. Om dig. Ja. Nu? Ja. Lars Mand. Lars Mand. Velkommen. Sidste gang blev der spildt et helt program på Lars von Trier, og seerne blev efterladt hængende, ventende på et svar på en sms, som der blev sendt her fra studiet. Altså, at Danmarks største filminstruktør, Lars von Trier, skulle skrive forordet til den bog, vi arbejder på her. Ja. Han nåede ikke at svare, mens vi sendte. Har du fået svar siden? Ja. Hvad svarede han? Fandme nej. Fandme nej. Bogstaveligt. Men man kan sige, det er jo så ikke så overraskende. Altså. Men kan vi ikke komme i gang med det drejer sig om? Bogen om dig.
i stedet for, at det hele går op i Lars von Trier. Ja. Man kan sige, Mads Brügger sendte så lorten videre til mig. Det kapitel, der skal hedde Herfra er der ingen vej tilbage. Og understregede, at det skulle handle om den måde, du i tidens løb har manipuleret og udnyttet skuespillere. Lad os komme i gang med båndoptageren, og lad det handle om skuespil. Kan du ikke lige sige noget om den slår ud? Hallo? Hallo? Kan du sætte dig tættere på mikrofonen? Hallo? Lidt tættere. En ting, der er uløseligt forbundet med dit navn, er, at du i tidens løb har efterladt skuespillere efter dine filmproduktioner, enten med nervesammenbrud, forskellige, hvad kan man sige, problemer i forbindelse med optagelserne. Jeg har fundet nogle avisartikler frem, som kom i kølvandet på den film, der hed Bleeder, hvor der var mange, hvad skal man sige, forsider og spisesedler på formiddagsaviserne. Blandt andet stjerneinstruktør udnyttede unge skuespillere, rovdrift af en anden overskrift. Skuespillere overvejer sagsanlæg mod instruktør. Jeg kastede op efter voldsscene. Og nede i artiklerne handler det meget om, at Raffen pressede skuespillerne under filmen. Der var tale om uacceptable og groteske forhold. Det er formanden for Dansk Skuespillerforbund. Jamen, han er idiot. Bogstaveligt ment. Han er idiot. Fuldstændig. Hvorfor? Fordi at hele den, hvad skal man sige, episode, som blev kørt på den her film Bleeder, der havde jeg sådan nogle idé om, at forberedelsesperioden skulle være sådan noget med, at Mads Mikkelsen skulle arbejde i en videobutik i 3 måneder før optagelserne. Ikke? Og gjorde han det? ja, han arbejdede ude han kom i en videobutik, vi optog ude på Nørrebro, der hedder Film- og Videoudlejning, som er den sidste gode videobutik tilbage. Så som en del af forberedelsen skulle han være ekspedient i en videoforretning? Ja, han skulle. Jeg mente, at det var vigtigt for de her spillere at kunne forstå kedsomheden i de karakterer, de skulle spille. Og Rikke Louise Andersen og Kim Bodnia skulle bo sammen i en lejlighed på Nørrebro. Jeg lejede til dem for ligesom at komme tæt på hinanden og skulle spille et kærestepar. Og så ham hed Levine Jensen fik tatoveret sine arme i rigtige tatoveringer. Så der er en skuespiller, der får tatoveret rigtige tatoveringer på armene, ja, for at kunne leve sig ind i en rolle til en film? Det var ikke så meget. Altså, han ville jo selv. Altså, må lige ikke glemme, det er jo voksne mennesker, jeg har at gøre med, som er ansvarlige. Men jeg måske var på det tidspunkt ude i sådan noget teori om, hvordan kan man få kunst til at blive virkelighed? Hvor langt kunne jeg presse det, ligesom, ikke? Men det, der så skete, det var jo, at undervejs blev mig og Kim Bodnia havde det meget svært ved hinanden under den film, så i betragtning af, at vi kom så tætte på hinanden under Pusher, og endte ligesom i et meget stort opgør mellem mig og Kim, som jeg stadigvæk ikke kan forstå, hvorfor, men han ligesom på en eller anden måde ville ud eller ødelægge, eller en eller anden måde, ligesom hele det her projekt. Og det ville jeg jo ikke give slip på, for jeg skulle jo ligesom lave den her film, og han skulle være med. Ikke? Og jeg havde svært ved at skaffe pengene, og vi startede uden pengene, og jeg var plaget af alle mulige problemer på sættet, og tekniske problemer, så jeg havde ligesom en her af problemer. Men kan vi ikke lige gå tilbage? En af Danmarks største skuespillere på det tidspunkt, Kim Bodnia, er med i filmen. Mads Mikkelsen, hvad kan man sige, en af nutidens største skuespillere, og så dig. Og så siger du, I havde et meget tæt venskab. Hvordan var det venskab? Når mig og Kim var blevet meget tætte på hinanden på Pusher, ikke? Fordi jeg arbejder jo meget intenst. Altså, jeg går meget ind i mennesket bag spilleren, ikke? Og ligesom
Også fordi jeg skyder min film i kronologisk orden. Det vil sige, at jeg lægger enormt meget ansvar over på spillerne. Det forstår jeg godt. Det optager man altså. Men hvad bestod det venskab i? Jamen, jeg tror, at mig og Kim kom meget tæt på hinanden. Vi havde mange af de samme meninger om det at spille og kreere, og vi havde mange idéer om, hvad vi ville prøve at lave alle mulige ting. Vi ville prøve at starte en skuespillerskole, alternativ skuespillerskole. Vi ville ligesom prøve at i gang sætte enormt mange projekter, så vi havde enormt mange sådan, visioner mellem os. Så du lægger et stort ansvar over på skuespilleren også? Ja, det gør jeg altid. Altså, Hvad er det for en ansvar, du giver skuespilleren? Jamen, det er, hvad har du tænkt dig at gøre for mig, frem for, nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg gerne vil have. Og det vil sige, at man giver skuespilleren enormt meget ansvar i virkeligheden for at tilfredsstille mig. Hvordan får du skuespilleren til at acceptere de vilkår? Det vil jeg sige, sådan arbejder jeg. Ikke? Men så gør jeg dem også rigtig gode, og de spiller jo altid rigtig godt. Men forstår de omkostningerne og prisen? Jamen, jeg vil sige på den måde, det der var jo, kan man jo sige, det var, at hvor det gik så galt mellem mig og Kim Bodnia, af hvilken grund jeg ikke rigtig forstår. Altså, hvordan galt? Jamen, altså, vi blev mere og mere, så hvad skal man sige, uvenner. Der kom mere og mere sådan gnidninger imellem os. Det blev mere sådan komplekst følelsesmæssigt imellem os. Men hvordan gik det galt? Jamen, fra han var det blev besværligt at producere scenerne med ham, ikke? Der var altid problemer. Der var altid, hvis jeg ville det ene, så skulle det altid sørge for at blive det andet. Så man skulle være enormt manipulerende for ligesom at få det hjem, man gerne vil have hjem. Jo, men kan du nævne et eksempel på, hvordan bliver det besværligt? Altså mellem mig og Kim? Ja. Jamen altså, så... altså hvis vi snakker om noget, så skal det hele tiden være svært, eller han bliver hele tiden sur på mig, eller han skylder skylden på mig. Jamen, hvad siger I til hinanden? Det er så langt siden, det kan jeg ikke huske, for det er ikke sådan en konkret ting, hvor man siger, så siger jeg, så sagde du. Det er sådan en følelsesmæssig ting, der begynder bare at gå i opløsning. Ikke? Men jeg har hørt, at på et tidspunkt strækker skuespillerne på holdet. På min film? Der er en strejke, hvor de indlogerer sig på et luksushotel i København og stopper ligesom optagelserne. Det må da komme et eller andet sted fra. Ja, det var, at det var Kim Bodnia, som mente, at han ville have et bedre sted at sove, så derfor indlogerede han på det dyreste hotel i hele København. Men de strejkede ikke, men det var bare en af de første dage, hvor vi var gået i gang, hvor det var fuldstændig helt umuligt, og man kunne slet ikke styre ham. Så filmens hovedskuespiller er pludselig indlogeret på et luksushotel? Men det er noget, han selv gjorde, og så ville han have, at jeg skulle betale det. Og det kunne jeg ikke gøre andet end at bare sige ja. Så han blev med at eskalere sit behov, som blev dyre, som tog for produktionen, hvor vi ikke havde særlig mange penge til at starte med, som lagde et pres på alle. Ikke? Der er altid sådan en balance, hvordan man skal opføre over for hinanden. Ikke? Er det der, det begynder at gå galt? Der kan ligesom mærke, at der ligesom er mange aggressioner mod mig fra ham, men der er aldrig nogen, der kommer og siger, jeg synes sådan, eller jeg vil gerne snakke om det her, eller vi vil finde en løsning. Jeg skal altid gå til ham for at prøve at finde ud af, hvad problemet er, men han vil aldrig svare mig, så jeg skulle ligesom gætte mig til det. Og mens det står på, bliver man jo mere og mere irriteret, fordi produktionsfasen er så hård, og det er så kontroversielt, men på den måde, at hver gang han var på, så kunne man godt gøre sig klar til, at der skulle være problemer. Ikke? Men du er jo instruktøren. Det er jo dig, der har ansvaret. Hvilken fejl begår du her? Jamen, jeg synes ikke, jeg begik nogen fejl, og det kan man jo også sige, at det, der var det sørgelige ved hele den her episode, det var, at fordi mig og Kim får meget knas i vores forhold, men med alle de andre har jeg et glimrende arbejdsforhold til, og har arbejdet sammen mange af dem lige siden, så er ham idioten fra Skuespillerforbundet, ser så en mulighed for ligesom at hæve sig selv, og så
skuespillernes vilkår. Ikke? Du ved, det der problem med al kunst, det er jo, at... men nu taler du lidt udenom, fordi vi sidder med, hvad kan man sige, en af de største konflikter mellem en skuespiller og en instruktør i dansk film, og der er blevet skrevet stolpe op og stolpe ned, masser af forsider, et hav af artikler, som jeg sad og læste i går, og der er på intet tidspunkt i de artikler, man forstår, hvad det er, der rent faktisk går galt imellem jer. Og det forstår man heller ikke her. Og det kan jeg ikke, og jeg kan ikke svare på det. Fordi jeg kan ikke... Det er ligesom, hvorfor bliver folk skilt? Jo, men det er jo også, fordi du siger, at du ikke selv har begået nogen fejl. Der er jo ikke... Du har jo selv tidligere sagt, at der er ikke noget, der er sort og hvidt. Jo, men man kan sige på noget... Jeg føler ikke, jeg har gjort nogen fejl. Og folk ved jo godt, hvorfor de bliver skilt. Ikke altid. No. Nej. Jeg har læst 100 artikler i går aftes om den her sag. Man får ikke nogen forklaring. Nej, men som jeg prøver at sige til dig, der er ikke nogen forklaring. Og det der det sørgelige ved det, det der det tragiske, ligesom vores Mohammed-sag, så er der i virkeligheden nogle mennesker, der udnytter den her situation til deres egen vinde. Så den her konflikt bliver blæst op i så stort i så store proportioner, at man sidst ikke kan finde en løsning. Du kan ikke engang finde årsagen. Det er jo stadigvæk et spørgsmålstegn for mig selv, også for andre mennesker. Hvorfor gik det lidt så galt mellem mig og Kim? Jamen, kan du ikke finde det svar her? Nej, fordi så havde jeg jo ligesom sagt, hvis jeg havde svaret, så er jeg den første til at finde en løsning på det. Men det var uløseligt, fordi det var en ikke-verbal kommunikation. Det kan godt være, det handlede om magt. Det kan handle om, hvad han gik igennem i sit liv på det tidspunkt, som han mente, jeg var årsagen eller skyld til. I don't know. Men der var ikke, vi kunne ikke sætte os ned og sige, nu snakker vi om det her og finder en løsning. Det var hele tiden sådan noget med at gøre det besværligt for mig. Men jeg kunne ikke gøre andet end at gøre ham glad, fordi hvis han ikke var glad, så kunne vi ikke få dagens optagelser færdige. Men de her artikler, de taler jo om nervesammenbrud, sagsanlæg. Det er BT Ekstrabladet, jo, men altså lad os nu tage det. Hvis du så taler med folk i filmmiljøet, så taler de om rockerpenge, narko, alle mulige sindssyge fester under de her optagelser, som er kørt fuldstændig af sporet, og det må da være dit ansvar. Jamen først og fremmest skal man jo sige, det er, at folk elsker at snakke, fordi så er de ikke noget andet, så er de behøver ikke selv at lave noget. Det er så en sideting. Rockerpenge, det kender jeg ikke noget til, for jeg kender ikke nogen. Narko, jeg drikker ikke engang vin, og jeg bryder mig ikke om at gå ud. Så kan man sige, på Bleeder var der hverken fest, narko eller rockerpenge. Tværtimod var det Danske Filminstitut, TV2 og Scanbox som distributør, hvor pengene først kom på plads den dag, vi startede optagelserne. Så alle det der udenom, det er jo folk, der har hørt alle mulige ting, eller prøvet at lægge 2 og 2 sammen. Og i stedet for bare at lade det ligge, og lade i virkeligheden mig og Kim blive venner igen, så udnyttede de den der mærkelige konfrontation mellem mig og ham til, nu kunne de gå rundt og snakke om det, eller også kunne aviserne, som Ekstrabladet og BT, køre lidt forsider på det, uden at fordybe sig, eller overhovedet give at spørge. Og så den idiot til Dansk Skuespillerforbunds formand går så ud på alt og siger, nu er det vigtigt, at vi respekterer skuespillers måde at være på. Men pointen er, at det hele det handlede om for dem, det var for noget med, der skulle komme overenskomst. Så hvis man kunne gå ud og synes, det var enormt synd for de 99 arbejdsløse skuespillere, som ingen gider at bruge, så kunne man måske få lov til at hæve det lidt sig selv. Og det endte så med, at der var en eller anden stor konference på Dansk Skuespillerforbund, der handlede om skuespillernes, hvordan man behandlede dem. Hvor der kom en masse arbejdsløse skuespillere, som ødelagde alt fra de andre, der har noget at lave, og begyndte at sige, at det var også for meget, og man skal virkelig have et stand på, når man skal sige stop. Og så var det en eller anden idiot skuespillerinde, der rejste sig op og sagde, hun havde også været til et børneteater, hvor hun havde blevet bedt om at gøre noget, men der havde hun sagt stop. Og det ringer selvfølgelig Mads Mikkelsen så og refererer til mig og siger, at han var derinde for at, ligesom, at beskytte mig og sige, prøv her, det kører fuldstændig ud af en nøgle, hvor I virkelig bare udnytter et problem mellem Jan og Kim, som de sikkert godt kunne have løst. Men nu er det kørt ud på forsider, der skuespillerforbundet blander sig i det og alle sådan nogle ting, så sidder vi tilbage med en meget tragisk sag. Jo, men det skal så også siges, at de andre skuespillere på filmen sender så en pressemeddelelse ud, og så siger, at de har fornøjelse af at arbejde sammen med dig. Men vi må stadigvæk tilbage til det, at det går i stykker mellem dig og Kim Bodnia. Er det ikke bare fordi, at han ikke vil makke ret i forhold til den måde,
du laver rollefordelingen på? Muligvis. Jeg er meget diktatorisk. Det er da sikkert rigtigt nok. Altså, jeg har meget, og det skal en instruktør være. Det er den sidste diktatoriske funktion tilbage i en kunstverden. Og jeg vil jo også bestemme alt, og jeg bestemmer alt, og hvis jeg ikke får det, som jeg vil have det, så må jeg prøve at finde ud af, hvad jeg så kan gøre. Men jeg er enormt god til at arbejde med skuespillere, fordi jeg er enormt god til at samarbejde. Jeg er enormt god til ligesom at sige til dem, hvad bringer I til projektet? Men det er jo dig, der bestemmer. Du Ja, vil det er jo da bestemme. klart. Ja. Men nogen skal jo gøre det. De søger jo selv efter en, der ligesom skal tage beslutninger. Ikke? Men forskellen på arbejde, eller jeg ved ikke, hvordan andre arbejder, men sådan som jeg arbejder, er jo meget bare, at det er en proces, hvor man inviterer nogle mennesker ind til at komme med et bidrag, og så ser man, hvordan det udvikler sig, og sidste ende kan man gøre de sidste ting til at gøre det, som man gerne vil have det. Så vi kommer ikke nærmere en sandhed på, hvorfor det går i stykker imellem jer? Som jeg har selv sagt nu, det var sikkert lige så meget min skyld, som det var Kims skyld, måske. Hvis jeg skal være virkelig voksen og være pædagogisk og sige, ja, men det er sikkert også min fejl, og jeg var måske heller ikke i den bedste tilstand på det tidspunkt. Fint nok, men det blev bare aldrig til noget. Og sidst jeg så Kim, jeg har så mange gange tænkt på, det kunne være sjovt at mødes, eller... Du har været interesseret i? Ja, selvfølgelig, fordi at vi havde der en stor tid. Ja, og jeg ser jo ikke engang, som der er en stridsøkse. Det er de her fandens medier, det er den idiotiske skuespillerforbund, og hvad de ellers sidder derude, som har kørt det her op til, at det næsten er uløseligt. Og så kan man sige, der var engang den stridsøkse, fordi når man altid arbejder med noget med følelser, så får man jo konfrontationer, men så finder man sammen igen, for det handler om projektets skyld. Det må aldrig handle om egoet. Det er det, der er mest ødelæggende. Ikke? Det handler om projekter, og hvis nogen, der har en bedre idé end dine, så skal du være imødekommende og forstå og sige, det er rigtigt, og storhed er jo at sige, der er noget, der er bedre end mig. Og så kan men det kan måske hjælpe til, at vi laver et projekt sammen til at gøre det bedre. Men det, jeg så vil sige, det der så er så sørgeligt ved det er, at så har vi aldrig rigtig kunnet tage det skridt mod hinanden. Og jeg har måske lang tid håbet på, at det kunne gøres, men man kan sige, at det blev så lidt svært, fordi da min datter blev gift, ikke endnu heldigvis, men da hun blev født, så var jeg ude med min mor i babysang og skulle købe en barnevogn. Babysang, sang, det der baby... Babysang? Sang. Ja, det er et sted, hvor man køber udstyr, barnevogne, klapstole, alt det der. Bleer. Og så var vi derude, fordi min mor skulle med at købe jeg har ikke bil, vi har ikke bil, eller jeg kan ikke købe bil, så vi skulle ud og købe en barnevogn. Og så købte vi derud for at hente den, lige ud videre og bestille den, hvad for hun gerne vil have. Det er ligesom hende, der bestemmer alle de ting. Og der møder jeg så Kim og Rikke Louise. I babysang? Ja, for de har også lige fået et barn der. Så du møder Kim Bodnia i babysang? Ja. Og han er Rikke Louise sammen med min mor. Jeg skal bare lige forstå det. Altså, I to, hvor du har været instruktør på nogle af de mest voldelige film, der er lavet i Danmark, og han har spillet hovedrollen, og jeg har haft den her kæmpe store konflikt. Det ender i babyforretningen. Der mødes vi så rent tilfældigt. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men til gengæld, og det var lidt pinligt, der hvor man betaler i det der babysang, hvor man kommer ind for mig, vender min mor så om og begynder at skille Kim Bodnia ud. Hvad siger hun? Hun siger, at han skal kraftedeme tage sig sammen og til at være lidt imødekommende og være lidt sød over for mig. Det er jo trods alt mig, der har gjort ham til, hvem han er. Og jeg har altid støttet ham, og vi har altid syntes, han var fantastisk. Så hvorfor slapper han ikke bare en lille smule af i stedet for, så vi måske kan få det hyggeligt sammen? Hvad sker der så? Så siger han, når jeg går. Men det er din mor, der skal fortælle ham det? Ja. Så vi har aldrig rigtig støttet ind i hinanden. Jo, en gang til en premiere. Vi var til cykelmyggen. Cykelmyggen, dansemyggen premieren. Og der sad vi faktisk på samme række med vores børn i hver sin ende. Det var ret vildt.
Og jeg havde lyst til at sige, hey Kim, men måske skal det bare forblive sådan her. Er vi nået slet ikke at få svar på det, jeg gerne vil have svar på? Hvad var det? Jamen det er, om du er dit ansvar bevidst, når du Ja, arbejder selvfølgelig er jeg det. med skuespillere. Det er jeg da. Og jeg tager det fuldt ud, og jeg elsker dem, og jeg gør alt for dem, og mit job er til at få dem til at være gode. Det handler om produktet i den sidste ende, inden for en eller anden forsvarlig måde. Men det er det handler om. Og det er en hård, kreativ proces. Ja, al kultur er hård. Det er sammenstød, det er clashes, det er at gå mod hinanden. Det er ikke med, det er mod. Men ud af det kriger man jo noget, og det skal der til. Hvordan kan Mads Mikkelsen så finde ud af det, når Kim Bodnia ikke kunne? Mads, tror jeg, og mig fandt en måde at kunne arbejde sammen på i det her balanceunivers. Hvor vi begge to havde en sådan usagt respekt for hinanden, hvor han ligesom jeg ved, hvor hans grænse er, og han ved, hvor min grænse er. Og når vi ved det, og vi er begge to enige om resultatet, så er det jo bare det, der hedder hårdt, men sjovt arbejde at nå dertil. Men vi har stadig ikke fået svaret på, hvad det så er, der gør, at nogen ikke kan klare det. Og der er andre, der kan. Kunst er hårdt. Altså, det er ikke for alle. Og der er folk, der ikke klarer det. Og mere er der ikke i det. Og det er ikke for at være hård, eller det er ikke for at være en ikke forstående, men det er ligesom krig. Folk dør. Altså, hallo? Ikke? Men hvor vi kreerer noget, som siger noget til andre mennesker, eller de kan afspejle sig i, det er et kreativt, og det kræver en eller anden form for kærlighed, krigsmark, areal. Og så er der jo ingen vej tilbage, når du først er begyndt. Og det er derfor, jeg skyder min film i kronologisk orden, fordi at der ikke må være nogen valgmulighed om at trække sig tilbage. Der er kun én vej, og det er frem. Der svarede du på det. Tak for nu. Ja. Så skulle slet ikke læse de her aviser til. Der er jo skrevet over 100 artikler. Det er det. De skal jo have noget at skrive om. Det er jo ikke som om, at de gør verden særlig meget bedre med det, de laver. Og det var ikke meningen for at være sur på dig, men det er bare virkelig irriterende, når folk kommer med så stupide anklager.